Et hurtigt tip til, når man binder gedefluer. Tag en klemme. Det kan være en helt almindelig tøjklemme. Sæt klemmen bagerst på gedefluen, så man holder materialerne tilbage. Det gør, at ens materialer ikke kan komme i vejen, når man binder gedefluen, eller at man binder oven i materialerne igen.